engelske betegnelse. Er det klokken? Okay. Ja. Det var da godt, at vi kom til at snakke om det. Hvad tror jeg, er der nogle andre bud? Og der er faktisk kommet lys i dem også, der sidder også inde bagved, der sidder også en lille ding-dong. Er det ikke, når der er noget folketing? Der var den dog. Vi skulle bare lige vente lidt. Så kom det simpelthen. Når der er møde i Folketinget, så er der lys i M. Og det betyder så, at så er man på dernede i salen, ikke? A, og der er nogen, der tror, det er efter middag og over middag på engelsk, ikke også? Det er det ikke. Og den her, det er noget, der er afstemningen dernede. 7 minutter før der skal trykkes på knappen, så lyser den her, og så blinker den også. Og så er der en klokke, bing, bing, bing. Og så er det bare med at komme afsted. Jeres lærere, de vil kunne huske, at sidste gang der var ingen berømthed, der kom